Sæt dig godt til rette. Du kan lukke øjnene eller lade dem være halv åbne, som det passer dig. Og så kan du bare sådan lytte på, hvad jeg siger til at starte med her omkring medfølelse. Og emnet for meditationen er medfølelse, som i virkeligheden har at gøre med sådan en generel omsorg for et menneske, der lider. Medfølelse har at gøre med en generel omsorg for et menneske, der lider. Eller et dyr. Eller det kunne også være noget andet biologi, der lider. Det vil jo alt sammen være medfølelse. Det har også at gøre med sådan en motivation eller et ønske om, at lidelsen ophører for dem eller den, der lider. Så helt kort kan vi sige, at medfølelse er et ønske om, at alle væsener må blive fri fra lidelse og årsagerne til, at de lider, og at de må opleve lykke og årsagen til lykke. Medfølelse er meget vigtigt i vores sind, og også som en samfundsmæssig værdi. Hvis vi sådan tænker over medfølelsens essens, at andre ikke skal lide, og at de skal opleve lykke, så tænker jeg, at det ikke vil hjælpe at forsøge at lave om på andre mennesker. Det vil næsten altid medføre lidelse. Selvom jeg forsøger at komme fra et meget medfølende hjerte, så er jeg ikke særlig god til at få det til at lande medfølende hos andre. Det er simpelthen næsten umuligt. Den anden vil ofte føle sig kritiseret, dårligt tilpas, føle sig forkert, føle sig mere elsket af dig, hvis han eller hun forandrer sig til at blive det, som du gerne vil have eller ønske for dem. Måske bliver de vrede eller kede af det. Meget ofte vil vi også tro, at det er medfølelse, men det kan også være rent egoistisk. Jeg vil have min far til at ændre livsstil, så jeg ikke mister ham. Eller det kan komme fra et sted, hvor jeg ligesom vil fortælle ham, hvad jeg synes er rigtigt. Uanset hvad, så er det faktisk ret svært at bede andre om at ændre sig, uden at de kommer til at lide. Og uden at jeg også kommer til at lide i processen. Så det bedste vi egentlig kan gøre, det er at tage vare på vores eget sind og frigøre os fra lidelsen. Så vi kan vise eksemplet. Du kan lige tjekke stillingen igen, du sidder i. Gennemgå de forskellige punkter, du kan huske fra 7-punktstillingen. Og bare det at tænke på et lille smil, det kan få muskler i ansigtet til at give slip og slappe af. Vi lader åndedrættet være dybt, dybt i maven, så dybt du kan. Og når du giver slip og ånder ud, så se om du kan invitere lidt mere afslapning og fred ind i din krop. Giv slip på en hvilken som helst spænding, du stadig måtte mærke i kroppen.
Når du tager det her dybe åndedræt helt ned i maven, så signalerer du parasympatisk aktivitet. Når du ånder ud, så giv igen slip, og scan din krop for steder, du kan give lidt mere slip. Så du frigør kroppen fra spænding. Sørg for at slappe af og sådan virkelig føle, at din krop den sætter sig ned i puden. Dernæst afslapper vi sindet ved at bringe vores opmærksomhed på åndedrættet. Så se om du kan tilsidesætte, hvad der nu ellers måtte være af tanker fra i dag, og som opsluger eller forstyrrer dig, i at være helt til stede her, hvor du er nu. Vores sind har tendens til at være optaget af fortid og fremtid, men åndedrættet er lige nu og her, og har en tendens til at bringe os ind i nuet. Så forsøg at bringe hele din opmærksomhed på dit åndedræt, når kroppen ånder ind og ud. Læg mærke til pauserne i åndedrættet. Vær virkelig nysgerrig på at se på dit åndedræt lige nu, og følge det for at blive helt opmærksom. Du kan fokusere på mavens bevægelser, når din krop trækker vejret. På den her måde beroliger vi sindet ved at bruge åndedrættet som et anker. Og som sagt, så vil tankerne komme, da det er sindets natur. Så når du opdager, at du tænker fremtid, fortid eller hvad som helst, så guide helt blidt dit nærvær og din opmærksomhed tilbage på åndedrættet, uden at dømme, uden at være skuffet, uden at kommentere i det hele taget. Blot bring din opmærksomhed tilbage igen. Måske har du brug for at gøre det mange gange, og det er fuldkommen fint. Bare bring opmærksomheden tilbage til åndedrættet, og forsøg at udvide kontinuiteten i opmærksomheden på åndedrættet. Nu når vi har beroliget sindet og kroppen, så er det tid til at gå ind i Vipassana-delen. Den indsigtsfulde del og analytiske del. Nogle gange kalder man det indsigtsmeditation, andre gange analytisk meditation. Lidelse er en del af livet, og det vi kalder samsara, altså livet inden vi bliver fuldkommen oplyst.
Lidelsen vil medføre en form for smertelig ubehag inden i os. Og vores respons på lidelsen kan være reaktiv, og ofte med ingen eller kun mindre grad af medfølelse. Eller vi kan respondere med medfølelse, og dermed opleve mindre ubehag i situationen. I denne del af meditationen vil jeg opfordre dig til, at når dine tanker begynder at blive optaget af andet end det, der er selve meditationen, så bring dem blidt tilbage, uden at bedømme eller føle dig dårlig. Så nu vil jeg bede dig om at tænke på en gang, du led. Måske var det en konflikt med en, du holdt af, eller du opnåede ikke noget, du gerne ville opnå. Eller måske oplevede du fysisk skade eller sygdom. Prøv at være meget specifik. Læg mærke til, hvordan du føler, når du fokuserer på din lidelse. Hvordan føles dit hjerte? Læg mærke til, hvilke sansninger du bliver opmærksom på. Måske oplever du tunghed, smerte eller en trykken. Læg mærke til, om der er et ønske om at blive fri af den her lidelse, og hvordan det manifesterer sig. Tænk nu på en, der er meget tæt på dig. En, som du føler stor kærlighed for. En helt specifik person. Se deres ansigt for dig. Læg mærke til, hvordan denne kærlighed føles i dit hjerte. Tune virkelig ind på følelsen omkring hjertet. Måske føler du en form for varme, åbenhed, ømhed. Hvordan vil du beskrive det? Tænk nu på en gang, hvor den her person, du elsker, led. Måske oplevede de sygdom, en sorg, eller en svær tid i et forhold. Igen forsøg at tænke på noget specifikt. Læg mærke til, hvordan du føler, når du tænker på den her persons lidelse. Hvordan føles dit hjerte? Forandrer følelserne sig i forhold til, da du tænker på dem med kærlighed? Mærker du fortsat varme og åbenhed og ømhed? Eller oplever du andre følelser? Måske en smertende følelse eller tryg. Er medfølelse til stede? Et naturligt ønske om at lette og frigøre deres lidelse. Nu vil jeg invitere dig til helt blidt at genkalde en periode i fortiden, hvor du følte dig overvældet af en andens lidelse. Det kan være en enkelt persons lidelse eller en gruppe af mennesker. I
de her dage med pandemier og krig i Mellemøsten og andre steder. Klimakrise, skyderier i offentlige rum. Tragedien på Utøya. Og den måde, vi mennesker behandler planeten og dyrene på. Så er der meget, der kan fremkalde en eller anden form for tryk og stress i os. Læg mærke til, om der er noget af det eller noget andet, som har fremkaldt en form for stress i dig. Er der nogle specielle billeder, der kommer? Måske et klip fra nyhederne. Tænk på, hvordan du blev overvældet af at se den lidelse, du var vidne til. Og læg især mærke til hjertet. Oplever du stadig varme, åbenhed og ømhed? Eller er der andre følelser? Hvordan vil du beskrive dem? Måske noget tunghed, frygt eller bekymring. En følelse af hjælpeløshed, forvirring, håbløshed. Og mens du tænker tilbage på den her overvældende følelse, så se om du kan få øje på, hvordan personlig stress og ubehag over situationen formørker vores sind. Med så meget sorg og forvirring og vrede og håbløshed og turbulens. Så vi ofte bliver ude af stand til at gøre noget gavnligt. Og vi ofte mister evnen til at bestemme, hvad der er vores ansvar og hvad der er andres ansvar. Måske ved denne lidelse er der en følelse af skyld, ved at se, at den anden lider, når vi ikke samtidig selv lider. Eller skyld over, at vi tænker, at vi burde kunne fikse det, eller gøre noget ved det. Læg mærke til, om opmærksomheden bevæger sig mod din egen lidelse, i stedet for den andens lidelse. Forestil dig nu at bringe et medfølende hjerte ind i den her situation. En helt klar og positiv sindstilstand, som virkelig ønsker at frigøre lidelsen. Men også være i stand til at se situationen klart og vurdere dens fakta. Se, hvad der er brug for at gøre, men også realistisk vurdere, hvad du evner at gøre, uden nogen form for skyldfølelse. Vurder også, hvad den anden eller de andre personer er ansvarlige for, og i stand til at acceptere og gøre. Så forestil dig virkelig at forblive grounded, urokkelig, ressourcefuld og åben i hjertet. Og hold virkelig fokus på ønsket om at ville frigøre den her lidelse på en hvilken som helst mulig måde. Til sidst vil jeg invitere dig til helt blidt at genkalde dig en periode i fortiden, hvor du følte dig overvældet af en personlig lidelse, som involverer en anden person. En, som du måske ikke helt har tilgivet endnu, eller måske har du. Men du led i hvert fald, og oplevede voldsom ubehag, på grund af noget,
denne person sagde eller gjorde mod dig. Måske lod at gøre. Måske lider du stadig i en eller anden grad over den her periode fra fortiden. Er der nogle specielle billeder, der kommer til dig? Tænk på situationen og hvordan du blev overvældet af lidelsen. Læg især mærke til hjertet. Hvilke sansninger kommer der? Tyngde, trykken, smerte, kulde, lukkethed, bekymring, følelsen af hjælpeløshed eller håbløshed. Mens du tænker tilbage på denne her overvældende følelse, så se om du kan få øje på, hvordan personlig stress og ubehag over situationen formørker vores sind. Med så meget sorg og forvirring og vrede og håbløshed og turbulens, så vi ofte bliver ude af stand til at gøre noget gavnligt. Og vi ofte mister evnen til at bestemme, hvad der er vores ansvar og hvad der er den andens. Måske er der en følelse af skyld eller skam over hændelsen. Læg mærke til, om opmærksomheden bevæger sig mod din egen lidelse eller den andens. Forestil dig nu at bringe et medfølende hjerte til den her situation. En helt klar og positiv sindstilstand, som virkelig ønsker at frigøre al lidelsen. Men også være i stand til at se situationen klart og vurdere dens fakta. Se, hvad der er brug for at gøre, men også realistisk vurdere, hvad du evner at gøre, uden nogen form for skyldfølelse. Vurder, hvad du er ansvarlig for, og hvad den anden person er ansvarlig for, og i stand til at acceptere og gøre. Vi forestiller os at forblive grounded og urokkelige og ressourcefulde, og åbne i hjertet. Og vi holder fokus på ønsket om virkelig at vil frigøre den her lidelse på en hvilken som helst måde. Jeg tænker, at jeg ønsker at blive fri for lidelsen og årsagen til lidelsen, om at opleve lykke og årsagen til lykke. Hvis du kan, så forestil dig nu den anden person, og hvordan denne person måske lider på grund af den her oplevelse. Og hvordan oplevelsen måske opstod på grund af den andens persons lidelse. Vrede, begær, uvidenhed. Læg mærke til, hvilke sansninger omkring dit hjerte du får, når du tænker på den anden persons lidelse, uden at dømme dig selv. Du skal ikke føle noget specielt. Hvis du kan, så send ønsket ud om, at den anden person må blive fri for dennes lidelse og årsagen dertil. Og i stedet må opleve lykke og årsagen til lykke.
efter du har lavet den her refleksion, så se om du ligesom kan lave en skelnen mellem et medfølende respons og et respons baseret på personligt ubehag. Se om du sådan klart kan identificere de her to distinkte tilstande i dit sind. Og afslutningsvis kan du tage en god dyb indånding og komme helt ned i bunden af maven og give slip. Og bare komme tilbage til rummet igen. Meditationen er slut.